Tiltægtsmanden ville gerne hjælpe sin by. Hans gerninger blev dog ikke altid værdsat. Hvad som er fint? Det beholder jeg. Som aftalt. Du hører fra os. Mange tak. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.